Nå, Dolf, glæder du dig ikke til vores 40-årige pindsvin? Jo! Tillykke, pindsvin! Med at du er blevet elgammel og skrantende, skal pindsvin så snart til at gå pindsvin! Hvordan kan et pindsvin gå med pindsvin? Det giver jo ingen mening! Det er sygt! Sygt! Og så fejrer I jer selv med et pindsvin! Engelit! Ej, Dolf, det er en fest for vores pindsvin. Vi åbner to nye hippier! La la la! Dolf, afskyr hippier! Hippierne er et langt pissoir, hvor fnisende pindsvin uafbrudt tømmer deres blære. Hej, hej, Dolf! Kom her op og prøv den nye hippie! Dolf er splittet! Jeg elsker hippie, men hader vi. Det eneste, man kan bruge i til, det er at affyre torpedoer i, hvilket er min hobby! Jeg går til torpedo to gange om ugen! Hej, Dolf! Lynhurtigt op! Som en hippie! Alle er imponeret over Dolfs fysiske præstation! Pas på, så lukker vi døren! Bare rolig, Dolf. Du skal ikke... Min rotte! Dolf kender ikke det ord. Hvad betyder min rotte? Er det noget, man spiser? Ha! For øvrigt, så vil jeg lige nævne en ting. I er 100% rotte! Begge to! God tur! Tag op sauce, mand, og prøv den nye hippie. Det bliver den sjoveste sauce nogensinde.